Venezuela-Brasilien-kamp, som vi jo også viser lidt senere. Så stiller de op. Argentina 5 ændringer i startopstillingen i forhold til det hold, der er blevet klar og ligger altså lige bag Gonzalo Higuaín. Paraguay, de tabte i torsdags mod Colombia. Aller sidste minut scorede colombianerne 5 tørn ud for Barcelona. Måske allerede i den kommende weekend. Jeg er helt overbevist om, at Bauza han er løsningen. Det går sparket. Det er et super indlæg, og det er en god mulighed til mange af modstanderne her. Han får ikke spillet sig ud af presset. Paraguay. Afslutning fra Di Maria, og den har han lidt problemer med derinde. Vi er deriske keeper. Og nu spiller i Colo Colo i Chile. Banen, Di Maria sætter tempo på. Vi kan godt lade det der Ángel Romero. God mulighed der til Paraguay. Derlis González med mulighed til at bringe gæsterne foran, og det gør han også. 1-0 til Paraguay. En fantastisk kontra af gæsterne. En aflevering op igennem midten. Det er godt lavet, det der Ángel Romero. Og lad os se keeperarbejdet her. Det korte hjørne, det er jo som udgangspunkt det hjørne, han skal dække Sergio Romero. Og det gør han ikke. Ikke før. En god tackling fra Mascherano. Di Maria. Afslutninger der! Fremragende spark af Di Maria. Rammer stangen. Her tackling fra Mascherano. Og godt hook fra PSG-spilleren. Skal over til venstrebenet bolden. Higuaín og søge lederet Mascherano. Ind i boksen igen. Mulighed her til Marcos Rojo. Han hakker den over. Der lavede han en pind. Marcos Rojo. Faktisk en god mulighed, han får her. Manchester United-spilleren. Og led af González. Mascherano halter efter. Koster jo en kasse. Mascherano. Sidste kamp mod Peru. Afslutninger! Lige på flere muligheder i den her kamp. Paraguay, det er dårligt af Mascherano. Godt overblik. Og så afslutningen fra Oscar Romero. Godt hook. Vurderet ude i provinsen. Kan vi få noget her? Argentina. Mulighed. Higuaín for ikke rigtig træf for bold. Han har også spillet en enkelt kamp i Mendoza. Og den kamp mod Uruguay, hvor man vandt med 1-0. Masser af fart hos González. Ligger den godt af. Og fart har det ikke i argentinske midterforsvar. Spillet for Instituto. Der var straffespark. Ja, det er godt set. Der er straffespark til Argentina. Den arm, den er i en unaturlig position. Der. Straffespark til Argentina. Skal han gøre det her? Og så har problemer for 11 meter pletten hos Manchester City. Og brænder igen. Kun Agüero. Det er da utroligt. Spark. Flere straffespark. Kun Agüero. Han brænder simpelthen for mange. Her mulighed til Kun Agüero. Igen en kæmpe redning af Agüero. Hvilken indledning. Det er godt, det han laver her. Manchester City-angriberen. Super lavet afstand. Igen den store chance til Kun Agüero. Fantastisk, det han laver. Det er ret af, og det er en god mulighed af udligning. I Córdoba er det Marcos Rojo, og det er et selvmål. Men vi ser, at nej, det er det mål. Vi ser, at sparket kommer her. Det er så for en offsides. Og det... Ej, den er godt nok tæt. God aflevering af Benega over til Di Maria.
Også et godt indlæg til Higuaín. Der var muligheden til Gonzalo Higuaín. Dybala trykker af. Det er også en god afslutning. Mulighed her, der er fløjtet for frispark til Paraguay. Får ellers trykket godt på her. Argentina. Paulo Dybala med venstrebenet. Godt spark. Har problemer derinde ved Villar. Og så er det så frispark. Han laver Prato på Valdes. Og ikke på Villar. Det er godt i ryggen på Bruno Valdes. Store, halvklumpet. Spiller nærmest med 6 mænd i bagkæden lige nu. Paraguay, Mercado med indlægget. Hovedstødet, men lige på Villar. Venezuela-Brasilien-kamp, som vi jo også viser lidt senere. Så stiller de op. Argentina 5 ændringer i startopstillingen i forhold til det hold, der er blevet klar at ligge. Altså de er bag Gonzalo Higuaín. Paraguay, de tabte i torsdags mod Colombia. Aller sidste minut scorede colombianerne 5 tørn ud for Barcelona. Måske allerede i den kommende weekend. Så jeg er helt overbevist om, at Bauza han er løsningen. Det går sparket, det er et super indlæg, og det er en god mulighed til mange af modstanderne her. Han får ikke spillet sig ud af presset. Paraguay. Afslutning fra Di Maria, og den har han lidt problemer med derinde. Villar, deriske keeper. Og nu spiller i Colo Colo i Chile. Banen, Di Maria sætter tempo på. Vi kan godt lade det der Ángel Romero. God mulighed der til Paraguay. Derlis González med mulighed til at bringe gæsterne foran, og det gør han også. 1-0 til Paraguay. En fantastisk kontra af gæsterne. En aflevering op igennem midten. Det er godt lavet det der Ángel Romero. Og lad os se keeperarbejdet her. Det korte hjørne, det er jo som udgangspunkt det hjørne, han skal dække Sergio Romero. Og det gør han ikke. Ikke før. En god tackling fra Mascherano. Di Maria. Afslutninger der! Fremragende spark af Di Maria. Rammer stangen. Her tackling fra Mascherano. Og godt hook fra PSG-spilleren. Skal over til venstrebenet bolden. Higuaín og søge lederet Mascherano. Ind i boksen igen. Mulighed her til Marcos Rojo. Han hakker den over. Der lavede han en pind. Marcos Rojo. Faktisk en god mulighed han får her. Manchester United-spilleren. Og led af González. Mascherano halter efter. Koster jo en kasse. Mascherano. Sidste kamp mod Peru. Afslutninger! Lige på flere muligheder i den her kamp. Paraguay, det er dårligt af Mascherano. Godt overblik. Og så afslutningen fra Oscar Romero. Godt hook. Vurderet ude i provinsen. Kan vi få noget her? Argentina. Mulighed. Higuaín får ikke rigtig træf for bold. Han har også spillet en enkelt kamp i Mendoza. Det var den kamp mod Uruguay, hvor man vandt med 1-0. Masser af fart hos González. Ligger den godt af. Og fart har det ikke i argentinske midterforsvar. Spillet for Instituto. Der var straffespark. Ja, det er godt set. Der er straffespark til
Argentina. Den arm, den er i en unaturlig position. Der. Straffespark til Argentina. Skal han gøre det her? Og så har problemer for 11 meter pletten hos Manchester City. Og brænder igen, Kun Agüero. Det er da utroligt. Spark. Flere straffespark. Kun Agüero, han brænder simpelthen for mange. Vi har mulighed til Kun Agüero. Igen en kæmpe redning af Agüero vil gøre indledning. Det er godt, det han laver her. Manchester City-angriberen. Super lavet afstand. Igen den store chance til Kun Agüero. Fantastisk, det han laver. Det er rettet af, og det er en god mulighed af udligning. I Córdoba er det Marcos Rojo, og det er et selvmål. Men vi ser, at... Nej, det er det mål. Vi ser, at sparket kommer her. Det er så for en offsides. Og det... Ej, den er godt nok tæt. God aflevering af Banega over til Di Maria. Det er også et godt indlæg til Higuaín. Der var muligheden til Gonzalo Higuaín. Dybala trykker af. Det er også en god afslutning. Mulighed her, der er fløjtet for frispark til Paraguay. Fløjtet trykker godt på her. Argentina. Paulo Dybala med venstrebenet. Godt spark. Har problemer derinde ved Villar. Og så er det så frispark. Han laver Prato på Valdes. Og ikke på Villar. Det er godt i ryggen på Bruno Valdes. Store, halvklumpet. Spiller nærmest med 6 mænd i bagkæden lige nu. Paraguay, Mercado med indlægget. Hovedstødet, men lige på Villar.